Christen Friis Bak, tak fordi jeg måtte komme. Jeg kan lige så godt sige det, som det er. Jeg har for at få dig tilbage som minister. Alle de politiske journalister, de har været knust, siden du forlod dem. Jeg har hørt rygter om, at Bo Lidegaard, Politikens chefredaktør, han sågar er decideret selvmordstruet. Så nu spørger jeg dig, Christian, vil du ikke nok komme tilbage som minister? Nej, det vil jeg ikke. Det var en endegyldig beslutning, og den har jeg meddelt både statsministeren og min partileder. Sådan er det. Hvorfor skal du være så stolt? Det var mit ansvar. Der var ikke noget at gøre ved det. Og det var bare en brøler. Jeg var rigtig glad for at være udviklingsminister. Jamen altså, jeg læste, du blev gruppe næstformand. Hvad er det for en post? Var det fordi titlen som Key Account Manager var taget? Ja, det var den vist. Men det er sådan en post, man har. Man er jo, det, er jo, det her hus er fyldt med poster. Jeg ser dig lidt som Folketingets Niklas Bender. Ja, du fucker op i ny og næ, men du er den bedste, vi har, så du bliver nødt til at spille. Jeg tror, der er rigtig mange gode angriber herinde. Nu spiller jeg lidt nede i bagkæden. Jeg var venstreback, da jeg selv spillede fodbold i sin tid, faktisk. Jeg ser mig lidt nu. Nu er jeg blevet venstreback. Åh, det er bare sådan et godt svar. Det er derfor, vi skal have dig tilbage, Christian. Du er så ved at være godt blød. Det er dejligt. Og mør. Det er jo et problem, at du går. Det danner en vis præcedens. Nu bliver Lars Løkke jo også nødt til at gå. Helle Thorning bliver nødt til at gå. Alle, der siger ting, som ikke passer, bliver nødt til at gå. Kan du ikke se, det er et problem? Du mener, der bliver lidt tom herinde? Ja. Der er jo ingen tvivl om, at du er den bedste minister, vi har. Og? Jamen, prøv at se alle de andre. Se Holger K. Har du nogensinde set The Walking Dead? Han spiller hovedrollen. Holger K. er en rigtig, rigtig god minister. Det vil jeg bare lige sige til dig. Ja, okay. Han er et godt menneske. Men gode mennesker, de bliver ikke gode politikere. Det ved du godt, Christian. Det er derfor, du er gået. Nå, okay. Jeg ved ikke, hvordan jeg får has på dig. Det er der, det hjælper. Min kiropraktor har lært mig, at man skal gøre sådan her også. Ja. Hjælper det? Ja, det er faktisk meget dejligt. Hvad hvis jeg garanterer dig, at du bliver undtaget for aktindsigt i et år? Det lyder da tillokkende, det kan jeg godt se. Altså det der med, altså så er alting hemmeligt. Ja. Okay. Prøv at tænk på, hvor meget lort du kan lave. Ja. Vi finder aldrig ud af det. Nej. Har du mere? Spørg mig om mere? Ja. Hvad med lidt penge? Det kan I godt lide, jo. Ej. Ej, nej. Det går ikke. 2.000? Det går ikke. Tænk, hvis der er nogen, der ser det. Åh, lige sådan en. Men hvis der er nogen, der ser det. Åh, Christian, kom nu. Kom nu. Det er 2.000 kroner, ikke? Det er, hvad nogen kan få et par sko for. Ej, jeg tror ikke, det går. Okay. Det er den, vi må hellere holde. Men altså, har du tænkt over konsekvenserne? Jeg har set din kone og... Altså, ikke for at fornærme nogen, men... Du har virkelig skåret op af. Hvordan vil du holde på hende uden en ministerløn? Hun var der i 25 år. Hun var der også, da jeg havde lille IT-firma. Et eller andet sted, så tror jeg måske, hun elsker mig. Okay, Christian Friis Bak. Kan du kategorisk afvise, at du aldrig nogensinde kommer tilbage som minister? Det er jo op til vælgerne. Det er politikers brug for, at du er tilbage om en måned. Ah, mund.